Hej. I den her video, der skal vi tale om digitale bilag, og den er specielt egnet til dig, der sidder i en forening og måske laver daglig bogføring. Den her video, den er 1 ud af 3 små film, som er hurtige at se og nemme at forstå, håber jeg. Og de kommer til at omhandle den første her, som vi er i gang med nu, kommer til at omhandle bogføringsloven. Den næste, der sætter vi simpelthen fokus på digitale bilag. Og der kommer vi omkring, hvordan man opsætter BC, så det passer til jeres behov. Og den sidste, der kommer vi til at se ind i, hvordan bliver din dagligdag med digital bogføring i Business Central. Og når jeg har skrevet den 1.7.2024, så er det simpelthen fordi, at det er der, det træder i kraft. Og så ved jeg godt, du nok tænker nu, ja, men vi er jo en forening, så det er jo først i 2026. Men jeg kan allerede nu røbe, at det kommer også til at ske for dig, for det bliver for alle danske virksomheder, der benytter Business Central, der kommer det her til at træde i kraft 1.7.2024, om man vil det eller ej. Godt. Den første film, som vi altså er i gang med at optage nu, der kommer vi lige kort til at tale om bogføringsloven. Hvad er det nu lige det? Hvorfor fik vi den? Og hvad er det, der ligger af nye ting i den? Så sætter vi fokus på digitale bilag. Hvad er det egentlig? Hvem skal gøre det? Hvornår? Og hvad får du ud af at benytte dig af digitale bilag i jeres bogføring? Jeg hedder Marianne, og jeg er konsulent hos Computercamp. Den nye bogføringslov, ja, den er jo måske ikke helt ny længere. Den er fra den 24. juni 2022, så den har cirka 2 år på banen nu. Og hvorfor skulle vi så egentlig have sådan en? Fordi vi havde jo også en bogføringslov før, og mange tingene er faktisk stadig gældende i den nye bogføringslov. Men det, man har fået lagt ind i den, det er, at man har valgt at tage nogle ting i brug, der gør, at de administrative byrder i organisationer og virksomheder bliver lettere. Der er simpelthen nogle ting, der bliver automatiseret, og derfor bliver lettere at håndtere. Og det gør jo, at I som medarbejdere i en virksomhed eller organisation kan fokusere på det, der er vigtigt for jer. Altså at drive forretning eller drive en organisation, en forening. Det er også fordi, at man ønsker at bekæmpe økonomisk kriminalitet, og det gør man ved at gøre det meget gennemsigtigt. Der ligger nogle forskellige spor, elektroniske spor, som man begynder, altså transaktionsspor og kontrolspor, som man begynder at kunne benytte sig af som offentlig myndighed, og på den måde vil man kunne bekæmpe økonomisk kriminalitet i en langt større grad, end man har kunnet tidligere. For at et system som Business Central er kunne blive godkendt som et digitalt bogføringssystem af Erhvervsstyrelsen, så er der 3 hovedområder, som man har skulle opfylde. Og det er også de 3 hovedområder, der ligger i lovgivningen af nye ting. Så for det første, så skal man bogføre digitalt, og ja, det har du jo altid gjort, fordi alle jer, der bruger Business Central, ja, der ligger det jo sådan. Så det går mere på dem, der har måske været helt nede i et Excel-regneark eller lignende. Men Business Central er altså godkendt, så hvis bare du bruger det standardsystem, så så sørger de for at overholde lovgivningen. Det, der er nyt, det er, at man, når man bogfører, skal vedhæfte dokumentation for det, man sidder og bogfører. Og det vil sige i form af et bilag. Så der kommer på samtlige transaktioner i Business Central, kommer der til at ligge et bilag. Og nu siger jeg samtlige, det afhænger lidt af, hvad vi vælger, men det kommer vi ind på senere. Derudover så skal man opbevare alle transaktioner og de her vedhæftede bilag i skyen i minimum 5 år. Og hvis du kigger herover på IT-sikkerhed, så kan du se, at Business Central rent faktisk kommer til at gøre det automatisk. Det bliver et af kravene, eller det er et af kravene i bogføringsloven, at det sker automatisk, så det er ikke noget, hverken du eller andre skal huske. Det sker helt automatisk hver evig eneste dag. Der bliver taget en kopi af alle poster, vedhæftet de her bilag.
I den nye bogføringslov ligger der også nogle krav omkring bruger- og adgangsstyring. Og kravet ligger i blandt andet, at man skal adskille rettigheder og adgang. Og helt konkret har man i Business Central gjort det, at man har oprettet de her sikkerhedsgrupper. Og på sigt kommer de til at erstatte brugergrupperne. De er der stadigvæk, brugergrupperne, men de vil som sagt blive faset ud hen over tid. Der ligger også nogle krav til beskyttelse af persondata. Vi har jo databeskyttelsesforordning, som du måske kender mest som GDPR. Det regelsæt skal selvfølgelig overholdes, og det gør Business Central også. Så har vi den sidste boks, arbejdsprocesser. Det er måske her, du kommer til at se nogle ting, der kommer til at berøre din hverdag. Muligvis ikke nu, men på sigt. Ser vi lige først på e-fakturering og tilslutning til Nemhandel eller PayPal, så hænger de to ting lidt sammen. Det betyder, at man skal kunne danne fakturer i formatet OIO-UBL eller PayPal BIS3. Ja, det er noget svært noget, men det er egentlig ikke så svært. Det er et spørgsmål, om man kunne danne de her fakturer og sende dem elektronisk, og det er altså ikke en PDF, men i et elektronisk XML-format, der gør, at man kan læse den i modtagerenden, uden at man skal til at indtaste ting. Fra starten bliver det ikke et krav, at man bruger det, men i lovgivningen er det lagt op til, at man kan indføre det med meget kort varsel. Så jeg vil tro, jeg er helt sikker på, at det på et tidspunkt bliver et krav, og så kommer det til at gå hurtigt. Og for at man kan sende og modtage de her e-fakturer, så betyder det, at man skal have en tilslutning til Nemhandel og eller PayPal, og det kan man gøre i Business Central. Standardkontoplan og SAFT hænger også sammen, i nogen grad i hvert fald. Standardkontoplanen er udarbejdet af Erhvervsstyrelsen og Skattestyrelsen sammen, og den ligger allerede klar inde i Business Central. Det er ikke sådan, at man behøver at ændre sin egen kontoplan, men snarere det, at Business Central stiller et værktøj til rådighed, så man kan mappe sin egen kontoplan over imod den her standardkontoplan. Og grund til, at vi skal til at bruge en standardkontoplan, er for, at man kan standardisere den måde, vi konterer på. Og det betyder også, at vi kan indberette konteringer eller bogføringsdata baseret på den her standardkontoplan. Og så undgår vi faktisk manuelt at skal indtaste data, når vi indberetter årsrapporten. Det kommer til at kunne køre automatisk. Og for at det kan ske, så skal man bruge den her SAFT, som er et filformat, et internationalt filformat, som gør det både nemt og sikkert at dele de her data. Så det skulle gerne blive nemmere i fremtiden. Så har vi momsindberetningen. Der har Skat lavet et API, altså det vil sige, de har stillet noget til rådighed, hvor Business Central kan levere data omkring moms direkte, moms og afgifter direkte, så man igen er fri for at skulle indtaste noget. Til sidst så har vi bankafstemning. Vi har jo altid skulle stemme tingene af, men nu er det et krav, at det sker direkte i økonomisystemet, og at det sker med data, der er hentet fra banken, det vil sige enten via et API eller som en CSV-fil. Og så skal den afstemning ligge i økonomisystemet. Så alt i alt kan man sige, at man forsøger nu at sikre transaktionssporet, så sammenhængen mellem de enkelte registreringer kan ses helt over i årsregnskabet, i skatteopgørelser og ned i momsopgørelser med videre. Og det betyder også, at der bliver et form for et kontrolspor, det vil sige, at alle de oplysninger, der ligger inde, de bliver dokumenteret med underliggende bilag på transaktionerne. Men i den her video, der vil vi sætte fokus på det digitale bogholderi, eller i faktisk endnu højere grad det digitale bilag. Hvordan og hvornår skal det ske i Business Central, og hvordan gør du det nemmest?
Så allerførst, hvad er et digitalt bilag? Ja, digitalt bilag i den her nye bogføringslovs regi er dokumentation for bogføring. Så når vi bogfører noget, så skal vi vedhæfte noget dokumentation. Det kan være enten i form af et internt bilag eller et eksternt bilag. Og som de selv skriver, så er det klart, at det eksterne bilag er en bedre dokumentation, fordi det kommer ligesom udefra. Men der er situationer, hvor vi ikke har andet end det interne. Det kunne eksempelvis være, hvis du sidder og laver fakturer eller opkrævning til dine medlemmer, jamen så er det jo ikke noget, vi har udefra. Det er ligesom noget, vi selv skaber, og derfor ender det med at blive et internt bilag. Og de skal altså vedhæftes til transaktionerne, og Business Central sørger for, at det kommer ned og ligger på alle transaktioner, når du sidder og bogfører. Men spørg din revisor hvor du skal have de her bilag vedhæftet. Ja, der er lidt usikkerhed at spore, og jeg vil også tro, at hen over tid, der bliver vi klogere og klogere, lige så snart det her træder i kraft. Så det er lidt en lovgivning, der bliver lagt efterhånden, som vi går på dem, og vi skal lære af det, der kommer til at ske nu, alle sammen. Digital bilag, altså når man hører om det, så er det næsten altid med en eller anden rygende pistol. Man får nogle bøder, hvis ikke man gør det og alt det her. Men jeg synes faktisk, i stedet for at vi skal vente om at sige, hvad er det egentlig? Hvad er det gode ved det? For der er noget godt. Så lad os kigge på, hvad du får ud af at bruge digital bilag i jeres bogføring. For det første, så slipper du for de her endeløse rækker af ringbind, hvor de fysiske bilag de ligger i. Det fylder jo bare og trækker støv, og så er risikoen for, at bilag forsvinder jo, altså det har vi alle sammen oplevet. Om ikke andet, så er det måske bare blevet arkiveret forkert, eller nogen har lånt den og glemt at sætte tilbage, osv. Der er altid nogle gode grunde, eller dårlige til det, men biler de forsvinder altså indimellem. Og det er selvfølgelig det, man ønsker at sikre. Det er, at man har de underliggende biler til de som dokumentation til de bogføringer, man har lavet. Og det skal her siges, at man skal faktisk også dokumentere, når man laver en efterpostering. Ja. Så har vi spørgsmålene fra organisationen. Hvis du sidder i økonomi, så har du helt klart prøvet at blive spurgt om den her post måske en rapportering, eller hvordan kan det være, at det her det er steget så meget. Simpelthen fordi, at en organisation ikke har kunne gå ned og se de enkelte dokumenter. Det kan de fremover, så det slipper du også for. Så det du får, det er, at man kan se bilagene fra distancen, så uanset hvor folk sidder, så kan de rent faktisk se de her bilag. Når du laver rapportering, så vil det blive muligt at lave drill down for den, der sidder og kigger på rapporterne, helt ned på det dokument, der er bogført. Og dermed kan de selv svare på deres spørgsmål. Og det du egentlig opnår her, det er, at du opnår den her sikre opbevaring. Du opnår og lette den arbejdsbyrde at stå til rådighed for organisation og revisor i øvrigt, når de skal se bilag, for det hele ligger jo inde på transaktionerne. Og så vil jeg sige, at det her det er et første step til at blive et rigtig professionelt bogholderi. Der kommer en masse andre ting omkring automatisering, men det her det er et godt step. Så jeg synes ikke, det er et irriterende træk. Jeg synes faktisk, at det er et godt slutprodukt, man ender med at få her en strømlignet og professionel bogholderi. Hvem er omfattet af det her digitale bogføring og de digitale bilag? Ja, altså for det første så er det virksomheder, som er omfattet, eller som er regnskabspligtige ifølge årsregnskabsloven. Og det vil sige, det er klasserne B, C og D. Hvis man er en virksomhed klasse A, eller er en forening, eller måske en fond, jamen så er man ikke som udgangspunkt omfattet, med mindre at man har en erhvervsmæssig omsætning, der overstiger 300.000.
Og det er altså vigtigt at her bide mærke i, at det er en erhvervsmæssig omsætning. Og er du for eksempel en forening, eller sidder du i en forening, så vil erhvervsmæssig omsætning eksempelvis være de ydelser eller varer, I sælger. Det kunne eksempelvis være arrangementer, kurser, eller måske har I en webshop eller et eller andet. Det er erhvervsmæssig omsætning. Men tag lige at snakke med din revisor, hvis du er i tvivl. Hvornår træder det så i kraft? Jamen altså, er man i en virksomhed og er regnskabspligtig efter årsregnskabsloven, så træder det i kraft nu. 1.7.2024, der skal du have de her digitale bilag. Er du derimod en organisation, en lille virksomhed, en klasse A, eller for eksempel en forening med en erhvervsmæssig omsætning på over 300.000, jamen så træder det først kraft i 2026. Men det, der måske kommer bag på nogen, det er, at bruger man Business Central, så træder det i kraft for samtlige danske organisationer per 1.7.2024. Og man kan ikke deaktivere det. Det vil sige, når du møder ind den 1.7. Og går i gang med at bogføre Business Central, så vil der være nogle krav til vedhæftning af digitale bilag, uanset om vi vil det eller ej. Og derfor så skal du se med i den næste video, hvor vi taler om, hvordan du kan tilrette den her opsætning af håndtering af digitale bilag i Business Central, så det passer til jeres behov, og så du også kan bruge det efter 1.7.2024. Vi ses.